nok den dumme ryg. Åh, jeg er dog en gammel idiot. Kom, Lauritz. Ja, vi må se på det hjemme i sengen. Hvor bedragende. Og der satte det der. Ja, Gustav. Hvor er han henne? Han gik vist op til Erna på hendes værelse. Mm. Tænk, hvor kønt du kunne være, hvis du ikke gik her og slet op. Du skulle have tid til at gå til damefrisør en gang imellem. Få lidt ordentligt tøj. Jamen, børge. Han er jo færd med dit børge. Ja, det hele er jo ingenting. Hør nu her. Holm har ingen arvinger. Og så tager staten bare gården her som forsøgsgård. Det er som om den ikke havde nok i forvejen. Jeg kan da ikke se, det er vanvittigt. Ja, Holm kan da være ligeglad med, hvem der får gården, når han først ligger i jorden. Ja, vi vil ikke slå manden ihjel. Vi skal bare have den underskrift af ham, inden det bliver for sent. Hvor mange dråber er doktoren har sagt, du skal give ham om aftenen? 15. Så giver ham 25. Så bliver han bare lidt mere døsig, og så finder jeg ud af resten. Børge. Må jeg spørge dig om noget? Ja, min ven. Holder du virkelig af mig? Ja, selvfølgelig. Hvad regner du mig for? Og du glemmer ikke turen ind til byen? Nej, nej. Den er helt i orden. Men i pænt tøj og sådan. Ja, selvfølgelig. Du skal ind og præsenteres for familie. Nå, skal hun det? Det var forresten også på tide, Erna. Nå, hvad er altså I to er ude på? Det rager ikke dig. Det gør der vel nok. Erna er min søster. Og så har man et vist ansvar. Ja, forresten. Hør, skal vi ikke have en øl? Erna, stik ned og sæt et par stykker frem. Hvor længe har du haft den beskidte vane at stå og lytte ved dørene? Siden jeg var dreng. Det kan man få meget ud af.